Og så har vi etterfinalen, og det er Trine og Gita mod Mads og Preben. Hvad er det for en turnering i dag? Det er familie- og barn-turnering. Hvor længe har I været her? Siden klokken 9. Har du spillet i dag? Ja, selvfølgelig. Har du vundet? Jeg vandt min pulje, og så har jeg tabt. Så nu er du oplæser? Ja, nu kalder jeg kampen. Og i toerfinalen vinder Julia og Jesper over Julie og Bria 15-12, 15-13. Så giv en stor hånd. Og vi skal lige se Bria her ved dobbeltbordet. Et stort tillykke til jer alle sammen.